hvad har du at sige til det? Det, der skal være, at vi er i gang med at indspille Bariton Sax på Asken Ilden. Det lyder pissegodt. Det skal jeg, jeg er i gang med at spille Bariton Sax. Du skal ikke tage kredit for noget, du ikke gør. Det var fandme godt. Hvor kæft, det har været dejligt at være i sådan der. Var det en god tur til Vigsen? Ja, det var sindssygt. Thank you.